Thomas, et 2-1 nederlag til Horsens. Din umiddelbare reaktion her bagefter? Jamen, vi er selvfølgelig skuffet. Vi havde sat næsen op, og efter at skulle have stået i semifinalen, vi vidste godt, det ville blive en svær kamp. Jeg synes også, vi gør kampen rigtig svær for Horsens. Det, der selvfølgelig er rigtig ærgerligt her bagefter, det er, at det føringsmål, at den føring, den holder så kort tid, den kunne have gjort nogle gode ting for os i kampen. Har bragt noget frustration og irritation ind ved Horsens, men den får vi aldrig udbytte af, desværre. Ja, for I kommer hurtigt foran 1-0, men desværre kommer de tilbage i kampen på hurtigt 2-1. Hvad siger du til drengene derinde i pausen? Nå, men jeg siger selvfølgelig, at vi skal have tålmodighed. Altså, vi ved godt, hvis vi skulle op og bare løbe om kap og lægge stress dem over hele banen, så ville det blive problematisk. Jeg synes, vi fik lagt det tryk, man kunne forvente de sidste kvarter 20 minutter. Vi satsede ikke før de sidste 20 minutters tid, og det var simpelthen en bevidst handling, fordi vi må sige, at med den fart, især har vi Marcena, så ville det have været lidt selvmord, hvis vi havde gået tidligere frem. Og vi fik også de døde bolde, plus den ene eller to chancer, der skulle have været til for at få udligning. Vi havde den også i slutningen af første halvleg, så lidt ærgerligt, at skarpheden var lidt forskellen i dag. Ellers er jeg egentlig tilfreds med det arbejde, drengene de lavede for dagen. En kvartfinaleplads er jo trods alt også historisk flot i Fredericias sammenhæng. Kan du bruge det til noget på den lange bane? Jamen selvfølgelig skal vi tage med. Altså det der, jeg synes, der har været godt i al den tid, jeg i princippet har været i Fredericia. Der har ikke været nogen hold, der overhovedet har spillet os ud af banen. Vi har nogle kampe været under niveau, men når vi er blevet matchet mod selv de allerbedste fra den bedste række, jamen, så har vi i alle kampene kunne være med, og vi har endda også vist, at med OB-sejren, at vi kan slå den. Skylder du Mølby en øl nu? Nej, det er vel ham, der skylder mig ind, når de nu er gået videre.